Så skal du sky. Skyde vandret i rumpen. Okay, nu er jeg der. Satan, mand. Og det gør man frivilligt. Og så i stramme bukser. Det er når far og søn rigtig hygger sig på landet. Så er der hygge. I mangel af høns og andre ting. For satan, mand.